Jeg starter. Hvorfor så Anders til Dennis? Ja, hej. Mit navn det er Bo. Goddag. Hold da op. Jeg er her med min bror igennem røret, vi er siamesiske tvillinger. Og vi vil se på en DVD-film. Ja. Det er bare det, vi kan bare ikke bestemme os. Hvad vil I gerne se? Det er fordi John, han vil se en underlig film. Og jeg aner ikke, hvad det er. Det er Titanic. Titanic? Skal jeg se Titanic? Ja, den vil jeg gerne se, men Bo han vil ikke se den. Nå, hvad skal vi gøre ved det? Bo, hvad vil du se? Jeg vil gerne se Terminator. Men det er bare fordi, at jeg synes bare, at John han er en lille bøsserøver. Ja, det kan godt være, han er det. Jamen er det ikke kun bøsser, der ser Titanic? Nej, det er sgu alt smag og behag. Nå? Det var fordi, jeg synes fandme Terminator, det er uhyggeligt. Synes du det? Ja. Nå, men altså, jeg synes bare, jeg skal kigge ned i butikken og så finde ud af det hernede. Jeg tror også, vi kommer i morgen så, hvis det kan lade sig. Yes, det kan det godt. Ja. Jamen så, hvad hedder du? Så kan vi måske spørge efter hjælp. Igen. Mit navn er Dennis. Okay, Dennis. Vi Det var et godt navn. Hvad siger du? Hvem har givet dig det navn? Det er sgu nok min mor. Nå, hvorfor ikke din far? Min far, ham kender jeg sgu ikke. Nå, det er jeg ked af at høre. Ja, sådan går det. Nå, det var da et yndigt navn. Ja. Faktisk så var det meningen, at John han skulle hedde Dennis. Er det rigtigt? Skulle John han hedde Dennis? Ja. Ej, det var sjovt. Så ombestemt mor så. Nå, det var sgu ikke så godt, hva'? Bo, skal vi ikke bare se Titanic? Så hedder han John i stedet for. Ja. Jamen, hvorfor tror du gerne, John vil se Titanic? Det er måske fordi han godt kan lide Leonardo DiCaprio, eller han synes at hende der Kate, der hun er mega lækker, ikke? Og det skal jeg ikke kunne sige. Men hvis du nu ikke, han var sådan en, du ved, sådan lidt. Er hun lækker? Har hun store patter? Ja, hun ligger der helt nøgenlækker. Jeg synes, at Anders Schwarzenegger, han har større patter. Ja, det har han sgu nok også. Nå, men ved du hvad, skal vi ikke sige, at I bare kigger hernede i morgen, ikke? Og så kan vi tage den her samtale videre, fordi der er masser af kunder nede i butikken, så jeg er nødt til at lave et eller andet i stedet for. God påske, Dennis. Tak i lige måde. Ja. Hej. Hej, Dennis.